Vi skal lege. Stop den, så. Alt muligt, og det bliver bare sjovt, og man har en god dag, og man kan drømme om det, og man kan nyde det hele, eller man kan bare tænke på en anden fødselsdag, man har været, eller man kan tænke på sit hjem, eller nu er det din tur, Storm. Det er Albertes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra! De sang fødselsdagssang for mig. Alberte har haft en fantastisk dag, både i forhold til forberedelserne af festen, og samtidig har de andre børn også været rigtig meget med og medinddraget. Og på den måde tænker jeg, det er faktisk det, man gerne vil opnå, at vi kan forberede noget sammen, og så kulminere det på selve fødselsdagen. Der findes ikke et dagtilbud i Danmark, som ikke fejrer barnets fødselsdag. Det er nærmest en menneskeret. Udover forberedelserne spiller de voksne også en central rolle under selve afviklingen af fødselsdagen. Det kræver særlige kompetencer at kunne løfte stemningen og give festen liv. Og sådan en leg, hvor Hanne trommede på trommen, og så skulle vi gøre nogle bevægelser, hun sagde. Men I leger vel hver dag i børnehaven, gør I ikke? Jo. Hvorfor er det så noget særligt, når det er en fødselsdag? Fordi så skal man lave nogle endnu sjovere lege, end bare være i børnehaven og lege. Nogle forskellige lege. Alle børn har sådan virkelig glædet sig, og ja, der var jo lige en, som skulle på vinterferie her. Hun var altså klar til at aflyse sin skiferie for at kunne være med til festen. Så det siger noget om, at alle ser frem til sådan en fødselsdagsfest. Kager, lys, gaver, fødselsdagssang og hurraråb er faste ritualer ved enhver fødselsdag. Og børnenes kendskab til og respekt for ritualerne er nødvendigt for at skabe en vellykket fest. Når man kender ritualerne, ved man også, hvordan man kan bidrage til festen. Og på den måde er fødselsdagsfesten også en del af børnenes dannelsesproces. Vi har haft det rigtig sjovt, og vi har det. Ja, og det var... Men det var sjovt, når vi lavede stoppen, fordi jeg tabte, og så vandt jeg. Jeg tabte en gang, og så vandt jeg også. En gang. Det er, man skal jo ikke bare vinde hele tiden. Nogen kan da også tabe, eller... Så i selskabslivet er der både sejre og nederlag. Og nogle gange må pædagogen træde til. I denne institution er der lagt særlig vægt på at medinddrage børnene i planlægningen og rammesætningen af fødselsdagen. Så har vi sammen lavet et program, Alberte og jeg, hvor jeg sagde, at det skal også være noget andet, end vi leger og spiser. Kunne vi lave nogle danse og noget? Det ville hun rigtig gerne, og havde masser af forslag til hvad det skulle være. Hun valgte jo så stopdans og fin lille påfugl og Tone Rose. Og så snakkede vi lidt med hende om, at hvad man kunne lave. Det kunne ikke være et eller andet tema. Og så sagde hun, at hun ville gerne gå hjem og tænke lidt over det. Kom hun tilbage og sagde, at hun ville gerne have Shopkins fødselsdag. Og så var gode råd dyre, for jeg anede ikke noget om det. Og så måtte man jo ligesom finde kreativiteten frem og finde ud af, hvad kunne vi så have inden for det tema. Og så fandt vi på, at vi kunne lave figurer med børnene, hvilket de har været utrolig optaget af op til. Og lige nu sidder de faktisk og leger med dem dernede. Igen det der med, at der sådan
er lidt mere sammenhæng i det hele. Det er rigtig sjovt, at man selv må vælge, når der er fødselsdag. Ja. Og man må også selv vælge, om man vil hjem eller ikke vil hjem. Der er flest børn, der har valgt, at de vil hjem til deres mor og far og hygge. Så kan vi hygge, og så kan jeg komme hjem efter fødselsdagen. Uanset forberedelserne, ritualerne og aktiviteterne i børnehaven, er familien dog børnenes vigtigste referencepunkt i deres forhold til fødselsdage. Og min søster, hun er rigtig god til at bage, så på min fødselsdag, så plejer det at være min søster, der bager kagerne, og så kommer hun med dem i mit hus. Hvad du har derhjemme? En hund. Og hunden hører også med til familien. Holder I også fødselsdag for hende? Nej, hun ikke har fødselsdag. Ja. Ja, hvor mange år blev hun? Ja. Fik nogle gaver? Ja. Hvad fik du? Kødvig? Nej. Hvad fik du så? En hundekurv med diamanter på. Men der er bare nogen, der er tabt. Ja, ja. Vi er klar. Jeg synes, det er så meget sjovt, at de trækkede i den, der skulle flæve over hele far. Jeg fik faktisk noget i håret. Børnenes ønsker til fødselsdagsaktiviteterne har ofte sit udspring i familielivet. Så vi kan sådan holde temaer heroppe. Vi kan sådan holde temaer. Og hvorfor valgte du Lego? Fordi at mig og far, vi kan godt lide sådan at sæve sammen og bygge Lego derhjemme med uden mine to lille søstre. Fremhævelsen af det enkelte barn og fødselsdagsbarnets mulighed for at bestemme frem for de andre børn udfordrer den bærende fællesskabstanke i dagtilbud. Men ritualerne omkring fødselsdagen gør det muligt, at fødselsdagsfesten kan give fødselsdagsbarnet særlige beføjelser, samtidig med at være et kollektivt fænomen. Der var sådan noget spisepapir, der var oppe i lavkanen, og det smagte totalt ulækkert. Ja. Det smagte ægte papir. Det smagte også et rødne æg. Ja, det smagte virkelig et rødne grænkål, fordi det var et sukkerpapir, man godt kunne spise. Og så var det bare sådan et rødne. Ja, jeg skulle næsten til at række mig. Og man skulle virkelig have noget at drikke. Alle tog en top tår, fordi så ulækkert var den. Mm. Og hun har altså en dreng. Hvem? Der hedder jo Frederik. Hvem? Jo Frederik. Hvem har en dreng? Dig? Nå ja. Er det en lillebror? Ja. Nej. Hvad så? Han er min bror. Ja. Og jeg er søster. Okay.